Hej, Jakob Leibowitz fra Workjoy Incorporated. Ledelse handler meget om at kunne være sig selv. Det her med at kunne finde ud af, hvad er det for nogle værdier, jeg har som menneske. Fordi rigtig meget af det, vi går rundt og gør, det er sådan en form for rollespil. Meget i hele vores liv er nærmest et stort rollespil, men vi har alligevel os selv med. Jeg har prøvet at forklare det sådan lidt med den her model, ved jeg ikke, men det er sådan et rollespil. Vi har en stor passion, eller vi har faktisk kun én passion, der er os. Det her, det er mig. Men i mit liv, der har jeg sådan jeg er privat, Jakob, jeg har et privatliv, jeg har et fritidsliv, jeg spiller fodbold, eller går til fodbold, eller til arrangementer, og så går jeg på arbejde. De tre elementer er der selvfølgelig en masse af mig med i. Men der er også rigtig meget, hvor jeg spiller en rolle. Det kan fx være i mit privatliv, hvor at jeg i forhold til mine forældre, der er jeg på en måde, i forhold til mine børn, så er jeg på en anden måde. Meget af det er mere og mere, men en stor del af mig selv, men også sådan lidt i forhold til de historier, skal jeg passe på. Men også i fritiden. Nogle er meget sig selv i fritid, fordi der kan man slappe af. Men når vi så kommer til arbejdet, så er der også en hel masse, og det er meget forskellige roller, vi kan spille. Så er det sådan, overfor den person, så skal jeg passe på med at sige det her, og så må jeg være sådan her, og så skal jeg være, og chefen, så skal jeg gøre sådan her, der er direktøren, nu skal jeg være på den her måde. Og så vi hele tiden spiller en eller anden form for rolle, og der er som sådan ikke noget i vejen med det. Problemet er, at når jeg som leder skal være en leder over for dig, så har du brug for at mærke mig. Så alt det arbejde, jeg egentlig kaster i tillidsbaseret ledelse og i vejen til arbejdsglæde, det er, at der skal være sådan en stor del af, at vi kan mærke, hvem du er og hvad du er. Og det kræver noget arbejde. Det kræver også en måde at gå ind i tingene på. Den måde, jeg arbejder med på mine lederkurser, der bliver det en personlig udvikling også, fordi jeg kommer til at snakke ind i nogle af de historier, vi går rundt med, og du kommer til at få et andet blik ind i den historie, du går med. Og det er meget forskelligt, hvad vi kan gå med, men jeg kan have været... Et eksempel er, at jeg har haft en leder igennem, som havde sådan meget fremadbrusende energi, sådan meget, hør mig, se mig, og det var noget ved det, vi arbejdede med. Jeg fik en snak med vedkommende, og det, som han fandt ud af, det var, at den historie, der drev ham, var sådan en, der blev etableret tilbage i tiden i folkeskolen, hvor at han havde haft en faglærer, der havde sagt, eller vedkommende her havde sagt, at jeg vil gerne være, siger jeg, maskinmester. Og så havde den her faglærer bare grint hånligt af ham og sagt, det kan du godt glemme, det bliver du aldrig nogensinde. Og det havde bare tændt en ild i ham, og den ild, den har altså brændt, så man har været sådan en meget frem i skoene, så det havde drevet ham rigtig langt. Men så man sagde, hvor var det egentlig bare befriende at få fundet frem til, Gud, det var det, der drev ham, så han ikke havde den der fremadbrusende energi. Men det er sådan nogle ting, som vi skal have arbejdet med. Noget af det, som går og gør, at vi ikke helt er os selv, at vi ikke helt kan slappe af. Det er noget af det, vi bliver nødt til at gøre op med, hvis vi skal være en rigtig fed leder, som bare kan være mere sig selv. Så det er ikke et spørgsmål om, at vi skal helt kan undgå alle de her rollespil, men jo mere vi kan være os selv, jo mere fri vil vi føle os. Så det er det, jeg arbejder med. Jeg håber, det var noget, der også gav dig en lille indblik i, hvad det kunne være, at der hæmmede dig. Men ellers så læs min bog. Halvdelen af den handler om at være sig selv. Men den er også skrevet uden et eneste fremmedord. Hvis du finder et fremmedord i den, vil jeg sige, så er der sgu en præmie herfra. Nå, rigtig god dag, og vi ses lige pludselig.